Hej søde elever i 7. CI. Nu vil jeg lige vise jer i den her video, hvordan I kan arbejde videre med den 3D-figur, som vi startede på, inden at jeg tog på lejrskole. I skal jo starte med at logge ind på www.tinkercad.com. I registrerer jer med en bruger, som vi skal bruge og logge ind med. Når I er logget ind, så kommer I ind, og så vil jeres side nok se ud ligesom her, hvor det bare er jeres navn, der står heroppe. Man kan printe på to måder. Man kan enten arbejde med en 3D-figur, og når man er færdig med den, og man står inde på workplanen, hvor man har konstrueret den, så kan man trykke print derfra. Man kan også printe, hvis man har en færdig figur, som man godt lige vil man behøver ikke arbejde videre på den, man skal bare printe den, så kan man også gøre det. Hvis I ikke har det her, så kan man altid gå op og klikke på sin mand heroppe, og så klikker jeg bare på mit navn, og så får jeg en oversigt over, hvad jeg tidligere har lavet. Der kan I se, at mit hus det ligger her. Hvis jeg gerne vil printe det, så kan jeg klikke på den her. Og så kan jeg sige her, download for 3D-printning. Det gør jeg nu. Når jeg skal printe det, så er det vigtigt, at I vælger den filtype, der hedder .stl, for det er den, vores 3D-printer den kan håndtere. Så klik på den her. Og så vil den downloade en fil, hvor jeres 3D-print ligger i. Nu sidder jeg på en Chromebook, og I kan se, at den ligger herovre. Jeg kan trykke på vis i mappe for at få den læst. Jeg vil jo gerne have, at I flytter jeres 3D-print over på drevet, så under den mappe, der hedder matematik, på 7. CI's mappe, der lægger jeg en ny mappe, der hedder 3D-print, og der ligger jeres filer i. Og når de ligger der, så kan jeg hente dem ned og printe dem på vores 3D-printer. Men jeg kan ikke printe dem, før de ligger der, så det skal I sørge for. Du kan se nu, hvis de finder ved at komme, og jeg ved, at den vil ligge under downloads, så I kan lige se, at den ligger faktisk lige der. Det er mit print. Nu trykker jeg lige på krydset her, og trykker på krydset her. For det kunne også godt være, at I var i gang med den tutorial, som vi startede op på. Og hvis det er den, I skal ind på, så trykker jeg på Learn. Og så ruller jeg lige lidt ned. Så står der Tinkercad Projects her, og der ligger det hus, som vi kørte igennem. Nu trykker jeg lige Build på den. Så får den oversigten af de forskellige moduler, som man kunne køre igennem. Det kan jeg måske godt huske. Den er lige ved at lukke den. Der. Og I kan se, at jeg har completed det hele. Så derfor står der sådan her. Hvis nu jeg for eksempel godt vil tage den frem igen, huset, så kan jeg lige klikke på den her. Det tager lige lidt tid at loade projektet. Husk nu, at det hus, som vi skulle lave, det skulle være 15 kvadratcentimeter. Det vil sige arealet af gulvplanet, hvis man kan sige det sådan. Det skal være 15 kvadratcentimeter. Det kunne for eksempel være, at det var 2 cm i bredden og 7,5 cm i dybden. Så vil det blive 15 kvadratcentimeter. I kan se her, hvis nu jeg lige klikker på den, som så underfra, så I se. Her er mit hus, ikke? Og hvis nu jeg godt vil printe det her, jeg var herinde på den her, på workplane, og godt vil printe herfra, så kunne jeg også gøre det. Så går jeg simpelthen bare op i Explorer, og så siger jeg, hvad er det jeg gerne vil printe, og jeg siger bare, det er det hele. Jeg kunne også godt vælge, at jeg for eksempel havde markeret noget af det, og det var det jeg ville printe. Så trykker jeg på STL, og så laver den det samme, som den gjorde før. Den laver simpelthen en fil, som den downloader her, og som ligger på min computer. Hvis I sidder på en almindelig computer, så kan det være, at den kommer og spørger, hvor I vil gemme det henne. Når I har downloadet det, så flytter I det over i drevet i den mappe, der hedder 3D-print, under matematik, under 7. CI. God fornøjelse.